Jeg synes jo, det er jo vanvittigt spændende, den udvikling, der er i gang her på Thomas B. Thriges Gade. Men nu kan vi jo se bygningerne skyde op, og jeg tror også, de fleste odenseaner, som måske har været skeptiske over for det her projekt, de kan se, det her, det bliver altså rigtig, rigtig godt. Hele udviklingen af Thomas B. Thriges Gade er ikke kommet af sig selv. Den er kommet, fordi vi har tur at have visioner, og vi har tur at stå fast på det, der var en vigtig beslutning, men også for mange en svær beslutning for byen. Det har gjort, at vi har skabt jobs. Det gør, at investorerne tror på Odense igen, og at det hele taget er kommet en optimisme i byen. Her, hvor vi står nu, der er der ved at blive gravet ned til et af Danmarks største sammenhængende parkeringsanlæg. Det bliver sådan, at Odense bliver en af de store byer i Danmark, hvor det bliver lettest at køre ind med bil til bymidten og parkere. Ovenover, hvor vi går nu, jamen der kommer Odense Letbane til at køre. Den kommer til at forbinde den vestlige del af byen Tarp med bymidten og så videre ud til universitetsområdet og til motorvejen. Så letbanen kommer til at binde byen sammen. Det er en del af den større plan, vi har for at udvikle byen. Det er at sikre, at infrastrukturen den er rigtig god, så det er sådan, at vi kan få skabt flere arbejdspladser, vi kan få skabt mere vækst. Husk, vi er her for hinanden.